Racerløbs jubilæumsgave. Så er det nu. Godt klaret, gamle Jas. Den perfekte forbrydelse. Halløj, du der. Dig kender jeg godt. Jeg siger ikke et ord, før jeg har talt med min advokat. Hey, du er jo Lord Pier. Den dansende lord. Stjernen fra det der tv-program. Totspids tornadoen. Det har du ret i, den dansende lord. Nej, lukket. Åh, så må jeg vente med at finde en gave til Minnie. Nå, men ham rubintyven kan være hvor som helst. Så have et øje på hver finger. Det skal jeg love dig for, at jeg har. Undskyld mig. Min rubin? Undskyld mig. Jeg bliver nødt til at smutte nu. Skuespiller. Altid så uforskammet. Åh, ser Buckingham Palace ikke storslået ud? Det er kongeligt vidunderligt. Det eneste, der mangler er... Mille! Hvad? Wow! En racerløbsjubilæumsgave til mig? Åh, Mikke, det var da alt for meget. Den ser dyr ud. Så misundelig. Den er godt nok smuk. Hvor har du fundet den? Det ved jeg ikke. Jeg mener... sikke et fint stykke glitterstads, du har der. Må jeg lige se den? Hvad? Den her? Nej. Det skal man ikke min. Det, Mikke mener, er, at han har købt den til mig. Er han ikke bare nuttet? Jo, det må jeg sige. Jamen dog, er det ikke dronningen? Dronningen af England? Rubinen! Bare rolig, gamle dreng. Rubinen er i sikkerhed hos Lord Per. Tudeloo! Vent nu lidt! Det er ikke din! Vi kan ikke lade ham, Lord Per, slippe væk med min racerløbsjubilæumsgave. Giv den gas op med jer! Jeg må se, at jeg kommer til bunds i det her. Godt, racerkører. På pladserne. Hvor blev de alle sammen af? Er du ikke en bedårlig en? Du skal ikke kissemisse med min vens rubin. Hey! Fem minutter! Jeg har den! Jeg skal nok få fat på den! Den er lidt glat i det.